God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen, og vi spiller jo som The Kingdom of Fionia. Og sidste gang, der begyndte Mutapa, de gik sådan set i krig med os. De har en kære lille koalition med sig, som består af hvor mange. I alt har de 25.000 mand. Jeg har Ashuran og Mogadishu med på min side. Det vil sige, de skal faktisk slås mod nogle af deres egen her. Jeg vil gerne friendlies kan attach til den her arme her. Og hvad er det? Hvor er det nu, at jeg går ind og siger til dem, giver dem nogle designer, det kan måske ikke, det måske kun. Det kan godt være, det kun er med vasaller. Jeg skal have købt mig en her, for det første. Og jeg skal også lige have sat tiden i gang. den starter nu. Ja, vi skal købe mig en her. Det gør jeg ikke der, men her. Det kræver penge. Der er fint til at låne nogle penge. Sådan. Godt. Nu har vi nogle penge. Det skal vi smidt over i nogle mænd. Mercenaries. Fire mercenaries i hvert fald. Godt. Godt. Sådan. Så langt, så godt. Nu skal vi op og se, hvad Mombasa de her. Maintain. Recall. Nu fik vi Sanchibar. Lad os lige prøve at se, hvordan det så ser ud med unrest. Religious unity, det er... Nå. Ja, en god dag. Så bare for... Så den er stået der. Vi skal have... Og så skal de så slås med Ashuran nu. Nej, de slås mod natives. Det må de så gerne. Alt det, de lyster. Men så sender jeg den her herud. Shaman. De bliver ved med at slås med natives. De her folk, Mutapa retter rundt og spiller Fandango her. Spørgsmålet om jeg skal lave en redningsaktion for dem her, fordi de er jo på vej med Danda. Jeg skal i hvert fald have sendt... Nå, lad os prøve at se, hvad der sker her. Ashuran. Mutapa, rykker de helt sydpå, eller hvad? Nå, de vælte min hovedstad. Godt så. Mombasa, de rykker nok over til Mutapa, det er mit bedste bud. Hvad kommer her? Mogadishu kommer der.
også. Consolidation, consolidate. Godt. Select den her. Og den vil vi gerne have til at gå. Ja, det tager en lidt længere vej. Så skal vi have samme destination. Nej, for fanden. Den er værd. Go to. Nå, det er bare natives. Heldigvis, ja. Bare natives. Og her ned. Der. Og vi har hvem her? Mombasa. Mombasa. Hvor er den kæmpe her? Hvor er kæmpe her han? Den står der. Farvel. Lad os prøve at se en gang her. Diego Suarez Bay. Det var også der vandt inden. Mombasa har stort set ingenting her. Lad os bare få sagtens kunne klare det, der er der. Så vil jeg spare et par kroner. Okay, lige nu der drøner rundt som en skoldet skide i en. Godt. Nu den her, her. Den her herovre. Fjert der. Kørt i state. Lad klæde. Nå, men jeg kan godt bruge begge dele. Support the younger candidate. Penge, prestige. Men så får både noget til influence. Da de mistede influence. Ups. Hvordan giver jeg dem så noget mere influence? Visitor. Hvad mere? Kan jeg gøre andet? Send emissary. Ja. Yeah. Inquisitor. Det er missionary. Yes. Strength. Niceness. Fionian particularists. Wow. Boom. Sætter os her efterhånden ud. Vores er kun blevet større, der er så blevet mindre. Det er også fordi, det, de andre lader deres her blive hjemme, altså. Azuran står sådan set også deroppe og spiller Fandango.
bare få brugt, eller hvad hedder det, vi har rigtig mange muligheder for at konvertere de her mennesker, så derfor skal vi bare have nogle af de allersværeste i gang. Tobias Vind. Bum. Sådan. Bum. Og vi vandt. Godt. Der var lige de to bombasser. Wow. Okay. Det er altså ikke lige troet. Protect trade i Zanzibar. Så vil vi gerne. Nå, det er også ligegyldigt. Select in the sample to offer a peace deal to your enemy. Nej, jeg vil ikke unconditionally surrender. Jeg vil have tanker. Og hele resten her. Godt, det går de selvfølgelig ikke med til. Men det er også lige meget. Sådan her. Så må de gå med der, hvis det er. Så er lige en streg i regningen. Midt i det hele her. Pænt træls. Kan nok ikke. Kan nok ikke slippe. Tobias Vind. Han er ude og så han har sagt. Kelvin Separatists. Skal der slås her? Vi har ikke det, vi skal. Vi kommer her. Great crew. Excellent. Queen's World, party time, excellent! So I have a bit faster. Here it's this is a demon. Ignore me, shot, oh, hold. Okay. Så var tidspunkt i vej foran. Godt. Slut. Væk med dig, væk med dig, væk med dig. Og dig, og dig. Godt. Fjern det her. Godt nok. Så røg der lidt der. Det er sådan set, hvad det er. Mombasa og Mutaba. Altså, hvis de vil overslås, hvis de vil have beef, så siger de bare til. Men kan jo også bare brisen den steg lige, synes jeg.
Tobias Vind. Hvem var der mere, der var med i alliancen? Chokwe. Kasembe og Luba. Så kan vi starte med Chokwe. Det var hurtigt, jeg lige fik 100 ekstra der. We now control the problems. Yes, det gør vi nu med. Det kan muligvis ikke se den. Ja, det koster mere end at gå igennem det der. Det må jeg jo så. Hvordan har Chuck ved det nu? De har det ikke så specielt imponerende. Koster det mindre, men den koster stadig mere. Ups. Nej, det er ikke så smart, for han er pisse dyr. Han koster jo 4 eller sådan noget. Ja, 4, det bom. Det dur slet ikke. Så snupper vi lige af os. Kom så Tobias, kom så Tobias. Er vi ved at være der, hvor de er møre eller hvad? Nej. Vi kan ikke chokke med. Det er jeg sådan set ikke glad med. Bare kan have det andet derovre. Kom så. Okay, nu får vi hook. Hvis ikke det går ind samtidig, så. Det er helt vores her, der er ved at ryge her, mand. Scheisse. Sgu da. Tak. Godt. Sæt dem alt. Rival Ethiopia. Lad os bare rappe i Ethiopien, det er fint nok for mig. Vi kan gå op. Og jeg synes, at det vi starter med. Tilbage igen. Hvad kan være smartest her? Hvad er smartest her i landet? Jeg vil gerne kunne gå op i militær. Så det, som har været hele vejen rundt første expansion, så det der, men nu bliver det exploration. Vi snupper og adventures. Super, en kolonist mere. Faktisk alt sammen en kæmpe stående her. Det her.
her, som kan noget overhovedet. Der er en der. Rukva. Hvad for et area er det med i? Rukva. Ingen en af dem, som jeg har foran. Kinka. Panangwa. Jeg vil faktisk hellere have den her over. Lad os bare begynde at kommunicere den. Fint af mig. Ja, men så gik tiden. Vi skal lige have... altid mere. Hvad så? Altså Danmark er I klar. Til Nick og Jay, de har overvidet varer. Sådan. Der, den sinker. Sådan. Hvad er problemet? Så vil jeg bare holde bøtte. Hvad mangler jeg her? Jeg mangler... ikke influence, jeg mangler loyalty. Cold diet. 69. På et eller andet tidspunkt. Kan det lade sig gøre protect against Ethiopia? 16. Hvad er med til den spum? 16? Okay, nu vil vi godt tage... 16 er mere. Lad os bare prøve at prøve med dem her. Vi er i gang med her. Det er 6 mere. Nej, det er 4 mere. Så kører vi de dem. Bum. Når vi så har gjort det, så er det også tid at sige tak for nu. Det var der 4. Jeg har en barks her. I Zanzibar. Kunne det ikke det? Recall diplomat. Okay. Så... Back down. De er fuldt op, ikke? Nej, den er ikke fuld. Valuba. Valuba der. Den er fuld, ikke? 100 jo. Og 100. Og dem her over. Ja, det vil jeg også gerne. Hvis den kan, så vil jeg gerne have den op at køre. Alliance offer for Melindia, der accepterer jeg. Lad os prøve at se. Det var sgu slås for meget. Det slap der, og vi slap der. Yes, godt så. Pengevejs ser det ikke særlig godt ud. Mothball, nu ja. Reinforcements, ja.
Der er noget Colonial Meetings. Det er, nu ved jeg, hvad grunden er. Det har med National Manpower Modifier. Yeah. Han er lidt billigere. Stadigvæk ikke nok. Vi skylder penge for det skide lån der. Mange ligger stået, det finder man først. Finder jeg først. Nice. Alle de der fetishists der, det skal nok gå hen ad vejen. Det er lidt svært med, hov. Oh no, go to. Hvad er det? Der skal sgu ikke reinforces, som er der. Skal det det? 130. I hvert fald hurtigt overstået. Burde i hvert fald være hurtigt overstået. Næste gang. Og nu er vi også i plus her. Godt. Jeg ved ikke engang, om min økonomi den kan holde til. Det ser ikke ud som om min økonomi kan holde til det her. Jeg har fået masser af guld nu. Det er det, jeg mener, det er, at den kan holde til to af de her. Kun lige ad gangen. Det kan den åbenbart. Nå, under alle omstændigheder, I skal have mange tak, fordi I kiggede med. Tiden er gået for længst. Det har været sjovt spil. Jeg synes, det her spil er ekstremt grineren. Så jeg vil lave nogle flere videoer med det. Men for i aften laver jeg ikke flere. For jer betyder det nok ikke så meget. Den næste video vil nok højst sandsynligt komme i forlængelse af den her video alligevel. Så men smid et like, hvis I synes om det. Og I må meget gerne subscribe kanalen, hvis I ved, at næste gang der kommer et nyt afsnit. Tak for i aften.